Den bedste træner i Superligaen er Ken Nielsen, men der er mange dygtige trænere. Den bedste spiller i Superligaen er Cho fra FC Midtjylland. Mit favoritstadion i Danmark, ud over de stadions, som jeg selv har haft som hjemmebane, Esbjerg og Brøndby. Min største inspirationskilde som træner er mange. Jeg vil sige, at Jürgen Klopp er en stor inspirationskilde. Mit største fodboldidol er Diego Armando Maradona.